I oplægget til det nye budget for de kommende år i Skive Kommune er flere af egnens skoler og børneinstitutioner udpeget til at være i farezonen. Der skal findes besparelser, enten gennem sammenlægninger, nedbringelse af antal kvadratmeter eller skolelukninger. Og Ramsing og Limeskoler er af kultur- og familieforvaltningen indstillet til lukning. Vi var med, da Limeskole holdt lørdagsskole og talte der med nogle af forældrene om en kommende lukning og dens konsekvenser for lokalsamfundet. Det er jo kommet for øre, at børne- og familieudvalget har lavet en indstilling til Skivehold til Skivebyrådet om at nedlægge Limeskole. Og det falder selvfølgelig for brystet, fordi mange af argumenterne de er forholdsvis beskeden økonomisk betragtning. Og det der er i det, det er, at den økonomiske gevinst, der måtte være i det, den bliver, mener vi, bliver lynhurtigt spist op af de andre forhold, som så trækker i den modsatte retning. Og det er alt fra socioøkonomi, altså hvordan det påvirker lokalområdet, og så til at skulle løse de andre opgaver, som Limeskole allerede nu for en beskeden pris løser. Vi slås med næb og klør, så længe der er noget at slås for, og det er der, og det er der stadigvæk, og det er der i lang tid fremover. Det vi har tænkt os at gøre nu, det er selvfølgelig at sætte os sammen med det lokalsamfund, vi sidder i, og finde ud af, hvilken løsning kunne være den bedste lige nu. Og så skal vi selvfølgelig have spillet lidt kort hen over bordet med de beslutningstager, der er omkring det her. Og så regner vi, så håber vi selvfølgelig på at få en konstruktiv dialog med det her. Men vi har tænkt os at inddrage alle de plusser, vi har her i området, som vi er ret overbevist om, at beslutningstagerne ikke har taget højt for nu. Vi står jo ikke og forlanger, at vi får en evighedsgaranti for, at lige skole er her de næste 200 år. Vi vil bare gerne, at man kigger på de kvaliteter, vi har, og den faglighed, der er herude, og siger, at det er værd at satse på. Nu lige. Så kan det godt være, at man skal lave en aftale med forvaltningen og børnefamilieudvalget og sige, at vi er villige til hvert år, hver andet år, og holde møde med dem og sige, okay, er vi, hvor vi skal være? Hvordan ser det ud? Vi vil gerne til eksamen hver år. Vi er ikke bange for at stå til mål for det, vi gør, for vi er hammerdygtige herude. Og hvis det begynder at vakle, så skal det selvfølgelig ikke være her, og det er vi fuldstændig enige om. Hvis du skulle sætte ord på, hvad det er for nogle ting, man er gode til herude, Anders, hvad vil dit svar så være? Mit svar vil være, at det er en helhedsbetragtning også, fordi hele vejen fra dagpleje til børnehave og videre til skole, er der en rød tråd, der er en sammenhæng, og der er et kendskab til børnene, og der er rummelighed til dem, der har det vanskeligt, og der er samtidig opmærksom på dem, som ikke har det vanskeligt. Og det vil altså sige, at der hvor vi kan løfte dem, som har det vanskeligt, der kan vi ligeledes inde i den samme klasse, med de samme børn, med de samme lærere, for den samme pris, rent faktisk også skubbe de børn videre eller endnu længere, som har en rigtig masse gode evner. Og det er jo faktisk langt de fleste børn. Der er hele den betragtning, hvad en skole betyder for et lokalsamfund. Ja. Det er i bund og grund ikke i spil her, for det skal ikke være skole for skolens skyld eller for lokalsamfundet. Selvom vi ikke ligger, som jeg skriver, vi ligger ikke skjult på, hvad det her vil betyde for et område. Og vi synes også, at fra Skive Kommune bliver det investeret i, lad os kalde dem, yderområderne, fjordområderne, kystområderne. Det gør man med den ene hånd, faktisk også med en lidt større økonomi, end det, der bliver afsat til det her. Men samtidig så føler vi nok, at vi affolker områderne lidt på sigt. Ikke lige nu her, men hvis man lukker en skole, så over tid skrider børnehaven, over tid skrider forretningslivet. Folk flytter ikke hertil, så lukker du altså et område ned. Og der er nogle ret vidtrækkende konsekvenser i forbindelse med det, tror vi på. Og det kan lynhurtigt blive meget, meget dyrere, ja, end det kommunen ellers havde forestillet sig. Så vi synes både, at det er en meget kortsigtet løsning, med nogle langsigtede, alvorlige konsekvenser. Og vi synes samtidig, at det giver ikke mening for Skive Kommune at udvikle med en hånd og nedlægge med en anden hånd. Det virker ikke som om, at de har en helhedsbetragtning. Et af de store omdrejningspunkter med hensyn til Limeskole, det er jo de mange kvadratmeter. Og der er jo et tilskud på grundlag kvadratmeter, men et faldende børnetal. Ja. Men det har I en løsning på. Ja, altså, der findes flere muligheder. En mulighed er at vælte hele skidtet og bygge de fire lokaler, vi har brug for herude, og have det helt opdateret. Den anden mulighed var at kigge lidt på, der er nogen, der får løn for det inde på kommunen, og har meget mere forstand på det, end jeg har, og kigge på, hvad det var, man så måske kunne være herude af bygningerne, og så nøjes med det, man havde brug for. Er der så tanke om, at så fremt, at det ikke kan lykkes at redde Limeskole på den her måde, og så simpelthen etablere en friskole? Altså, det har været på tale.
Men nu sidder jeg i skolebestyrelsen for hele VSD, det vil sige, at jeg sidder også i skolebestyrelsen for Lem og Røden og Balling og Ramsing. Og det er ikke så meget kvaliteten på de afdelinger, jeg er ikke bange for, for de har selvfølgelig også gode skoler. Men hver afdeling i VSD har deres egen kvalitet. Og man kan sige, på en måde er vi lidt specialister alle steder. Og nogen er gode til nogle ting. Og i Lim er vi så gode til at inkludere de børn, som har det lidt svært. Fordi det er en lille enhed, og den er overskuelig, og der er meget genkendelighed for de børn. Og jeg synes, det er brandærgerligt, jeg ved godt, jeg har sagt det før, at politikerne sidder og kigger tal, og de sidder og kigger størrelser. Fordi jeg tror da også på, at hvis man kigger på en skole med 600 elever, så kan det godt være, at tallene ser pænere ud, men der er jo ikke nogen, der går heller ind og kigger på, hvordan kvaliteten er der. Så jeg synes, det er ærgerligt, at man ikke kigger kvalitet i stedet for. Vi har måske valgt for selvfede og læne os tilbage. Jeg synes, det går fandme godt her, og kan I ikke godt se alle steder, at her er det bare noget at komme efter. Men vi har nok glemt, at det ved vi. Alle dem, der bor her, det ved vi. Men alle dem, der bor længere væk, de ved det ikke.